Solen skinner, fuglene fløjter, det er blevet sommer. Lige om lidt, så er det sommerferie. Og hold nu op, hvor I har fortjent en god, lang sommerferie. Det har været fuldstændig forrygende år, forrygt år. Masser af op- og nedlukninger, masser af sygdom, masser af elever, der er på skolen eller hjemme, og regler og mundbind osv. Jeg vil starte med at sige, at I har gjort et fantastisk stykke arbejde. Enorm respekt om det arbejde, I har udført, og I lykkes med det. Det har skabt en vældig, vældig tillid til skolen og til jer som ledere. Vi var i KL's børne- og undervisningsudvalg i sidste uge, og der var der entydigt et fuld opbakning til folkeskolen, og der var en kæmpe respekt for det arbejde, I har gjort ude på skolen. Der var en stor tak til hele lederstanden i folkeskolen, der sammen med det dygtige personale har lykkes at få skolen igennem på så flot vis, som I har. Det har vi brugt, den tillid, som I har formået at stable på benene, den har vi brugt, når vi har snakket med ministeren. Og det betyder, at vi har fået en fleksibilitet igennem i forhold til resten af næste skoleår, som vi ikke har kunne få, hvis ikke det var, fordi der var tillid til skolen. Det er også lykkedes os at få en exitplan med ind, der betyder, at der er en hel masse styringsmekanismer, som er trukket ud et helt år, hvor vi får tid og ro til at arbejde med skolen, som vi gerne skal. Så når vi gør tingene sammen, når I gør jeres arbejde godt, og vi gør vores arbejde godt, så lykkes vi i høj grad. Den tillid skal vi have brugt ind i næste skoleår, hvor vi skal prøve at kigge på, hvor går skolen hen efter reformen, efter coronatiden. Vi har lavet et partsamarbejde, der hedder Sammen om skolen, sammen med ministeren. Vi kommer til at være tæt på hele processen. Den glæder jeg mig til at vende tilbage til efter sommerferien. Men lige nu gælder det afslutning og sommerferie. Rigtig god ferie.